Så får vi ham jo lige med. Min lille søde fridedreng Sebastian, som sover. Han er meget sød. Han er blevet fridestorbror til en fride lille søster, og hun skal hedde Fride. Og hun er først klar til at flytte fra sin mor og far den 5. maj i år. Og min fride Sebastian, han glæder sig rigtig meget til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Men I kan jo se, at han sidder og sover hos mig. Et stykke superspil, jeg skal lige have noget at spise. Og det er stadig lidt for varmt. Altså, som min grandtante Gerda altid sagde. Hvis du udfordrer isen, betaler du prisen. Hun var sær, men hun var skarp. Hey, er der nogen, der har set min film at tage lille kasse? Den indeholder alt i hele verden, som betyder noget for mig. Mener du den smadrede bunke computer, dem så? Keisha. Det er alt det, der er på den. Alle de tal. Vi skal have dem igen. Vi må tage ned i gadgeten igen og begynde forfra. Sejt. Så er det mammutid del 2. Faktisk, så er det historietid, hvilket betyder, at vi er løbet tør for tid. Vi skal nå tilbage, så D.A. kan fortælle sin historie. Men alt det, jeg skal bruge, 130.000 års tal, er lige her. De var i isen. Præcis. Så lad os gøre, ligesom gletscherforskerne gør, og tage noget af isen med os hjem. Og manden i bilforhandleren sagde, at jeg aldrig ville få brug for den her istidsantidrejning. Træt op i bit super sejt iskaldet bordmaskine af til. Vil det sige, at den tingespor ned i isen og tager en skive ud? Ikke rigtig en skive, men mere en cylinder. Det hedder en iskaldeprøve. Vent og se. Det er genialt! Hvis vi bare tager et super langt stykke is med os. Med alle luftboblerne i. Så kan jeg tage alt, hvad jeg skal bruge for at fortælle historien. Med hjem. Men jeg håber, at der er pommes frites med os. Er det her din historie? Det kan du tro, far. Og det er den største historie nogensinde. Endnu større end din episke fortælling, skildpadden og Oryctolagus cuniculus. Kan du huske alle de hastighedsskemaer? Skildpadde versus hare? Men den her historie er fuldstændig anderledes. I bliver helt forbløffet. Ikke for en flimmer? Yep. Ved I hvad? Jeg kan altså stadig ikke fatte, at jeg så en ægte mammut. Jeg kan kun huske tigertænder. Lange, spidse tænder. Jeg kan kun huske frokost. Forkålet, glødende frokost. Og jeg kan huske, at temperaturerne steg hurtigere i de sidste 200 år, end de gjorde i de 100.000 år før. Jeg spørger bare lige. Du har en historie, der hænger sammen med din tal, ikke det? Det kan man godt sige. Kom så, D.A. Du kan godt. Jeg har gjort min del, D.A. Jeg har gemt din lommeregner. Hej alle sammen. Har I tænkt over, hvordan jorden var for 130.000 år siden? Så langt så godt. Var koldioxidniveauet 227,653 ppm? Eller var det 250,889? Tal skærer min hjerne. Lad os bare sige, at der er en historie bag de tal. Med tiger. Jeg er helbredt. Men jeg er ikke alene om at fortælle historien. Det her stykke is. En kerneprøve fra en super gammel gletscher. Hjælp mig. For den har noget at fortælle os. Bus, så er det dig. Der var en gang, hvor jorden var meget anderledes. Mammutter vandrede rundt. Altså når de ikke blev jaget af sabeltigere. Små bitte partikler, sod, pollen, jord. Aske, fanget i gletsjerens luftbobler, fortæller os, at klimaet var perfekt til de dyr. Dengang var det varmere, og vandstanden var højere. Det var super fedt for kæmpegletsjerne. Så blev det koldere. Der dannede sig mere is ved jordens poler. Vandstanden faldt igen, og sådan forblev det,
derfor at danser blev klogere. De byggede ting, og så for omkring 200 år siden fik folk virkelig travlt. De begyndte at opfinde smart ting, der gør livet bedre. Men nogle af dem danner røg og gasser, såsom kuldioxid, der stiger op i luften. Gasser fanger varmen fra solen og holder den tæt ved jorden. Så tiden gik, og temperaturerne steg. Havene blev varmere, iskerne begyndte at smelte og tilførte vand til havene. Mere i de sidste 200 år, end de gjorde ind i 100.000 år før det. Og det betyder, at hvis tingene fortsætter sådan her, så vil jorden blive varmere. Nogle steder vil få mere regn og oversvømmelser. Andre steder vil blive varme og tørre, med mindre mad og færre slags dyr. Det er rigtig mange forandringer på super kort tid, og det kan gøre det mere svært for folk at indstille sig. Men det er ikke slutningen på historien. Hvis vi ikke kan lide, hvor vi er på vej hen, så kan vi måske gøre noget ved det. Hvad kan børn gøre? Vi kan gøre mindre af det, der sender de gasser op i luften. I stedet for at bede om at blive kørt i bil, kan vi gå eller tage cyklen. Eller vi kan slukke for lyset, når vi går ud af værelset. Eller slukke for vores computer, når vi er færdige. Plante et træ. Vi kan virkelig tænke over, hvordan det, vi gør, påvirker jorden hver eneste dag. Men vigtigst af alt, vi kan dele historien, som gletsjerne har fortalt os, så alle hører den. Og så kan vi alle arbejde sammen om at give historien en lykkelig slutning. For gletsjerne og for os. Prøv at se. Er det her den magiske skolebus? Må jeg tale med den magiske skolebus? Magiske skolebus? Er det her den magiske skolebus? Jeg skulle have fat i den magiske skolebus. Nu ligger du og rækker. Det er den magiske skolebus. Er det her den magiske skolebus? Er det her autobus? Nej, ikke bonjour. Je cherche notre bus magique. Er det her den magiske skolebus? Volleyballstjerne til tjeneste. Hej, jeg tænkte på, der hvor børnene faldt ned gennem gletscherspalten. Det skal man ikke prøve, vel? Helt korrekt. Skiløbere og klapper kan komme slemt eller endda livsfarligt til skade ved at falde ned i en spalte. Forskere, der arbejder på gletscher, får specialtræning for at sørge for, at de kan klare sig. Så at bore efter iskerner er den bedste metode? Ja, og ved at bore kommer man dybere end en gletscherspalte normalt når ned. Man skal omkring 3.000 meter ned for at finde is. Der er lige så gammel som den is, Ralphie og Carlos hang ud med. Det var godt, at de gjorde det. Det var helt fantastisk. Tak. Ups. Og også farvel til vores bold. Tænk, det var nok ikke den bedste idé at spille på en gletscher. Sjovt nok, så hænger det at tænke og volleyball faktisk ret meget sammen. Det hænger at se hvordan. Hvor smodstander bliver hørt.
Jeg vil lige tjekke jeres hold ud inden kampen, men det ser ud til, at vi slet ikke skal bekymre os. Med mindre vi konkurrerer i at snuble. Hvad? Hvad var du at sige? Du må være skør! Vi er sejt! Hold! Det her giver et SU. RT surt! Hvad er der i vejen med Ralphie? Sidste gang vi konkurrerede imod Janets hold, blev vi trådt på, smadret, knust, uskadeliggjort og udslettet. Derudover tabte vi. Men ikke den her gang. Heppe fyr lader ikke Janets sjæle knuse hold knuse vores sjæle. Men hvordan kan I hjælpe vores hold med at udslette hendes? Selv vores Heppekor er meget bedre end jeres. Kom så! Kom så! Som jeg ikke kan undgå at lægge mærke til, ikke findes. Intet inspireret vinderhold med en fansens tilråb, som det led af et fantastisk Heppekor. Er det ikke bare for langt ude? Lidt irriterende, men jeg tror, hun har ret. Vent lige lidt. Hvis et Heppekor kan hjælpe et hold med at vinde, så forestil jer, hvad der ville ske, hvis vi havde et større Heppekor. Et mere larmende Heppekor. Kom nu, venner. Det er totalt indlysende. Hvad hvis vi havde en kæmpe stor Heppekorsrobot? Hvad? Det er skørt. Det er vanvittigt. Det er den mest fantastiske idé, jeg nogensinde har hørt. Det skal nok lave en masse folk hertil. Men hvordan får vi fat i det? Hørte jeg lige, at min klasse vil bygge en gigantisk Heppekorsrobot? Nej, altså, jeg vil have en hotdog. Jamen, så er alle heldige i dag. Prøv nær, Arnold. Jeg har ikke nogen hotdog-makker. Jeg kender det bedste robotlaboratorium i verden, som min kære kollega, Dr. Sarah Ballum, er chef for. Hun er super klog. Så, hvem vil have inspiration af en smule automatisationsfascination? Asgard! Robot! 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 Tal, kommer du? Kampen starter snart. Jeg bliver her hos holdet. God idé. Træn videre. Det skal nok blive rigtig fedt. Robot! Robot! Husk, get an gas. Her bliver jeres robotdrømme til virkelighed. Her bor Robo-Robo. Så sejt! Robo-Dodo. Og Robo-Bogo. Nå, hvad kan jeg lave til jer? Hej, Dr. Bogen. Vi skal have sådan en. En gigantisk æbekorsrobot. Se, det passer Robo perfekt til mig. Absolut kinematisk. Og nu skal vi se den i aktion. Okay, venner, hør her. Jeg har jeres robopositioner lige her. Jeg er hjernen bag operationen, så jeg er inde i hovedet. Runde, du har venstre hånd. Carlos, højre hånd. Keisha, venstre fod. Jeg har det. Se. Godt gået. Det er jeg. Du tager dig af kroppen. Og